Frugt og frugtløse. I dag spiller vi Robbity Bob episode. Jeg ved det ikke, men i dag skal vi spille Bonusland. Hvorfor er det ikke spillet det på nyheden? Vi spiller Robbity Bob i dag Bonusland. Og please. Nej. Det her. Oh, nej. Strategi. Vi er nødt til at gå ind her, kan vi se, ikke? Nej, her. Må vi få en ekstra nøgle her, jo. Vi kan gå ind her, jo. Ind her. Ind her. Så får vi flere ekstra. Og vi skal have en mere penge, hvor det... Det må være heroppe, ikke? Der er en ekstra nøgle. Alle banerne skal være her, ikke? Så, ja. Fikken. Og... Det var faktisk ret nemt. Jeg kunne jo altid struggle på den der meget, når jeg var lille. Nej, gjorde det der. På tiden også. Får vi det der. Mana. Okay. Nej. Okay, det her, det er bare portaler, nogle af dem her. Det her, det er bare portaler. Ja, det er bare portaler, det her. Okay, vi bare gøre det her. Det kan jeg. Det kunne man. Hvad vi prøver den her? Den er også hernede. Hvad vil vi tage den her? Den er også her. Hvad vil vi tage den igen? Vi vil have den her. Lige får vi nogle penge der. Og nu skal vi... Stop. Jeg troede, vi var færdige, okay, guys? Jeg dør. Den er lige der. Sådan. Åh, ude. Gjorde det in the time. In the time. Hvad skal vi her? Det her, det ser ret nemt ud, ikke? Jo. Hallo, er det blind, eller hvad?
står lige. Kom nu. Hvad vil du gøre, Fedmos? Fedmos. Meget stor numse. A waffle. Så må jeg lave den off-camera på et eller andet tidspunkt. Det gør jeg jo ikke, der er der. Bare go, go. Body! Så vil jeg se jer i den næste video. Ses!